Julie og Peter i byen. Det ringer på døren hos Peter, og udenfor står Julie. Har du ikke lyst til at komme med og handle sammen med mig? Spørger Julie. Peter synes altid det hyggeligt at komme rundt i byens butikker, så han tager hurtigt sin jakke og får lov at komme med. Hvor skal vi hen? Spørger Peter. Vi skal starte i postbutikken og købe frimærker til mine fødselsdagsinvitationer. Og så skal de sendes med det samme, siger Julie. De fortsætter afsted, efter de har købt frimærkerne. De skal også en tur i supermarkedet for at købe pasta, æbler, pærer, vindruer, gulerødder, agurk og kød. Til sidst får de lov til at købe en is af mor i kiosken. Nu er de altså dygtige og vil hjælpe til. Julie og Peter hygger sig med isen på vej hjem, men de skal også holde øje med bilerne, når nu de skal over vejen. Først kigger de til højre, så til venstre og igen til højre for at være helt sikre på, at der ikke kommer biler, så de kan gå over. Skal vi ikke på legepladsen, når vi kommer hjem, siger Julie. Det lyder som en rigtig god idé, siger Peter. De sætter alle madvarerne ind i køleskabet, så det ikke bliver dårligt. Julie og Peter tager deres cykelhjelm på og cykler hen til legepladsen. De prøver både gyngerne, rutsjebanen, vippen og tovbanen. Peter skal hjem, efter de har haft en god dag. Julie vinker til Peter. Vi ses i børnehaven i morgen, siger de i munden på hinanden og griner højt.